En knægt på 17 år begår den utilgivelige dumhed at smugle nogle ulovlige tabletter til Færøerne. Det bliver heldigvis opdaget af narkopolitiet, og den unge mand bliver sigtet. Men at blive sigtet kan jo være en voldsom oplevelse for et ungt menneske, så den store teenager går helt i sort. Han forestiller sig en lang fængselsstraf foran sig. Han kan ikke se andet foran sig i sit liv end fængsel, skam og håbløshed. Han må ligesom have lagt alt det bag sig, før han kan komme videre med sit liv ind på et bedre spor. Men der går 1 år, der går 2 år, der går 3 år, der går næsten 4 år, før han bliver stillet for retten og får sin dom, og den er ikke nær så voldsom, som man havde forestillet sig. I virkeligheden var ventetiden, den tid han var i limbo, den værste dom. I den tid fik han det psykisk meget dårligt, og den tid varede i 4 år, afgørende år. Når man er tiltalt i en straffesag, altså når retten har forberedt sin sag, har man som borger visse rettigheder. Retten skal også afsige sin dom inden for en rimelig frist efter processen. Men man kan være sigtet uendelig længe, og det er jo en del af samme proces. Mange borgere har svært ved at skelne mellem politi, anklagemyndighed, domstole og kriminalforsorg. Det ses alt sammen som staten. Og når staten er efter en person, bør han få klar besked, kontantbehandling, straf eller frifindelse, ikke en dræbende ventetid. 6 personer fra ledelsen i en færøsk ejet bank i Danmark bliver stævnet efter en gigantisk erstatning, efter at banken er overtaget af Finansiel Stabilitet. Det er en meget omtalt og meget belastende sag med en meget hård social dom. 6 år senere får en af personerne blodprop i hjernen, og året efter dør en anden. De oplever ikke, at Højesteret 9 år efter at sagen oprindeligt startede, frikender dem begge to. De andre 4 oplever frifindelsen, men de er allerede dømt socialt, før retsstatens højeste instans kommer til sin konklusion. Der er gået 9 år, hvor de er dømt socialt, og prisen har været meget stor. Danmark har tilsluttet sig den europæiske menneskerettighedskonvention, som giver enhver borger ret til en retfærdig og offentlig rettergang inden for en rimelig frist. En rimelig frist er et elastisk begreb, men noget betyder det. Og nogle gange tager det så lang tid, at det bestemt ikke er rimeligt. Det betyder, at menneskerettighedskonventionen ikke bliver overholdt, som jeg ser det, og at vores allervigtigste og mest afgørende grundværdi, nemlig borgernes retssikkerhed, ikke er på plads. Det er grunden til, at jeg og Aaja Chemnitz Larsen har rejst den her debat. Tak. Tak til ordføreren. Og så går vi over til justitsministeren for besvarelse af forespørgslen. Værsgo. Tak, formand. Tak for ordet. Det er jo et yderst aktuelt emne, som spørgeren her bringer på banen. Hurtigere sagsbehandlingstid står højt på regeringens dagsorden. Retssikkerheden er nemlig, som det også blev sagt, jo ikke kun at få sin ret, men også at få den inden for rimelig tid. Det er med andre ord afgørende for det danske retssystem, at vi hurtigt og konsekvent kan stille dem, der bryder loven, til ansvar, ligesom vi hurtigt og konsekvent skal kunne hjælpe de ofre, der har været udsat for en forbrydelse. Det skylder vi både de anklagede og ofrene, så de kan sætte punktum for et kedeligt kapitel og komme videre i deres liv. Retfærdigheden måles, så at sige, også i tid. Jeg går ud fra, at spørgeren er særlig interesseret i de nordatlantiske forhold, hvilket talen jo også tyder på, og derfor vil jeg først og fremmest fokusere på de tiltag, der er rettet mod de nordatlantiske politikredse. Jeg vil dog gerne starte med at tage udgangspunkt herhjemme i Danmark, hvor vi også har udfordringer, kan man roligt sige, med sagsbehandlingstider, der er alt for lange. Det har store konsekvenser for både ofre og anklagede, hvis de skal vente i årevis på at få deres sager behandlet. Derfor hedder det i retsplejeloven, at både anklagemyndigheden, forsvarsadvokater og domstolene skal fremme straffesager med den hurtighed, som sagens beskaffenhed tillader. På almindelig dansk betyder det, at straffesager er forskellige, og man ikke generelt kan sige, hvor lang tid det er rimeligt, der går. Det understreger, hvor kompleks en udfordring vi står overfor, men det betyder ikke, at vi ikke skal gøre noget for at forsøge at løse den udfordring.
Med oplægget til en ny flerårsaftale for politi og anklagemyndighed lægger regeringen op til et fokuspunkt, der handler om at nedbringe sagsbehandlingstiderne med konkrete mål for, hvor meget vi kan få sagsbehandlingstiderne bragt ned. Det skal først og fremmest ske ved at tilføre flere hænder til straffesagsbehandlingen i politiet og anklagemyndigheden. Jeg gør mig ingen illusioner om, at en snuptagsløsning kan løse de udfordringer, vi har med lange sagsbehandlingstider, men det er immervæk et skridt på vejen. For så vidt angår de 2 nordatlantiske kredse, er det vigtigt at huske på, at Færøerne og Grønlands politi adskiller sig fra de øvrige danske politikredse. Det gør de på en række punkter, for så vidt angår geografi, infrastruktur, opgavevaretagelse og kriminalitetsbillede. Derfor har vi også i vores oplæg til flerårsaftale særlig fokus på de problemstillinger, som gør sig gældende i den nordatlantiske kredse. Først og fremmest foreslår regeringen at sætte ressourcer af til behandling af sager om seksuelle overgreb mod børn i Grønland. Vi ønsker at oprette en dedikeret enhed, som kan fungere som indgang for alle sager, der vedrører seksuelle overgreb begået mod børn. Det er vores håb, at dette tiltag blandt andet kan medvirke til en hurtigere og mere effektiv sagsbehandling. Det er samtidig vores forventning, at arbejdet med at udrulle politiets sagsstyringssystem til de nordiske kredse kan gå i gang i den kommende aftaleperiode, hvis de tekniske forudsætninger vel og mærke kommer på plads. Med udrulningen af Polsat får vi mulighed for at etablere et datagrundlag, som gør det muligt at følge sagsbehandlingstiden på samme måde som i de 12 danske kredse, om jeg så må sige. Den mulighed savner vi faktisk i dag. Udover de initiativer, der indgår i oplægget til flerårsaftale, så arbejder Justitsministeriet generelt med at forbedre sagsbehandlingsforløbene i Grønland og på Færøerne. Blandt andet blev der ved en ændring af den grønlandske retsplejelov i 2019 indført en hjemmel til at udnævne yderligere en dommer ved retten i Grønland. Ansættelsen vil i høj grad gøre det muligt for retten i Grønland og kredsrettene at fokusere på kortere sagsbehandlingstider. Herudover har Justitsministeriet haft en proces med det grønlandske retsvæsen med det formål at få et mere smidigt forløb i hele kriminalsagskæden. Processen er sat i gang i forlængelse af drøftelser i Rådet for Grønlands Retsvæsen. Arbejdet har vist, at sagsbehandlingstiderne i Grønland, ligesom i Danmark, er for lange. Det gør sig navnlig gældende i tidsrummet fra, at der er afsagt en dom i en sag, til sagen sendes til fuldbyrdelse. I forlængelse heraf har Justitsministeriet bedt Rigsadvokaten og Domstolsstyrelsen om at undersøge årsagerne til den lange sagsbehandlingstid og vurdere, om det er nødvendigt at iværksætte konkrete initiativer. Justitsministeriet forventer at kunne følge op på arbejdet i løbet af det første halvår 2021. Samtidig har regeringen på finansloven 2020 afsat midler til lønforbedringer til grønlandske anstaltsbetjente og politibetjente. Det skal blandt andet bidrage til en styrket rekruttering. Endelig har Justitsministeriet generelt et stort fokus på løbende at opdatere lovgivningen for både Grønland og Færøerne, herunder særlige forhold til at sikre en bedre og mere effektiv sagsbehandling. Justitsministeriet har udarbejdet et lovforslag, som blandt andet har til formål at forbedre politireformen for Grønland. Jeg forstår, at forslaget er under første behandling. Med den nye færøske retsplejelov, der træder i kraft den 1. januar 2021, implementeres politireformen ligeledes for Færøerne. Grønland og Færøsk politi ligestilles herved med de øvrige danske politikredse, hvilket vil styrke understøttelsen af politiet og anklagemyndighedens arbejde, og dermed jo også sagsbehandlingen i Grønland og på Færøerne. Herudover arbejder Justitsministeriet med et lovforslag, der har til formål at effektivisere behandlingen af kriminalsager i Grønland, blandt andet ved at indføre regler om behandling af tilståelsessager og ved at udvide adgangen til at afsige udeblivelsesdomme. Lovforslaget skal være med til at sikre en mere effektiv afvikling af sager, hvor den tiltalte tilstår eller udebliver. Diskussionen slutter jo langt fra her i Folketinget i dag. At nedbringe sagsbehandlingstiderne og komme til bunds i de store sagspunkter er ikke noget, man gør med et snuptag. Det kræver et langt, sejt træk. Det er også derfor, vi prioriterer at tilføre ekstra ressourcer og har fokus på tiltag, som kan effektivisere sagsbehandlingen i myndighederne på Justitsministeriets område. Tak for ordet. Tak for det, og så er der nu adgang til en kort bemærkning fra ordføreren, og den første, der har bedt om det, er hr. Sjúrður Skaale. Værsgo.
Ja, tak for det, og tak til ministeren for en meget imødekommende tale. Jeg vil også takke ministeren for den dialog, vi har haft i forbindelse med flerårsaftalen. Den er også gavnet Færøerne, og om den nye retsplejelov, som også gavner Færøerne. Tak for det. Ministeren har bestemt været lydhør. Men når man i flerårsaftalen fra politiet, så siger ministeren, at der vil flere penge til de 12 politikredse i Danmark for at nedbringe de her bunker og sager. Men i den del af aftalen er Færøerne ikke indbefattet. Der bliver ikke bevilget flere penge til Færøerne for at nedbringe sagsbunkerne. Hvordan kan det være? Minister? Jeg tror i virkeligheden, forklaringen på det er historisk. At man ligesom har sagt, der må være, altså vi tager nogle af de her ting, som angår både Grønland og Færøerne, og det klarer vi først og fremmest som en del af finansloven, ligesom vi gjorde med ansættelsesforholdene sidste år. Det kan godt være, at tiden er løbet fra det, men jeg tror i virkeligheden, det handler også om, at der er så stor forskel i geografi og i infrastruktur og i opgavevaretagelse og kriminalitetsbilledet. Men jeg synes da, at vi skal arbejde hen imod så vidt muligt at sidestille alle vores 14 politikreds, forhåbentlig en 15., når vi får aftalen på plads. Tak. Så er det fru Aaja Chemnitz Larsen. Mange tak for ministerens svar. Det er jo de nordatlantiske medlemmer, som er gået sammen om det her, fordi vi mener, at det er vigtigt at sætte fokus, og i virkeligheden kunne man også sætte et fokus på ventetiderne i retterne i Danmark. I forhold til det her med en enhed i forhold til seksuelle overgreb på børn, der er vi rigtig glade for det fra IA, og mange af de tiltag, som ministeren nævner, er jo sådan set også noget, som IA har bakket op om og været med til at bringe til bordet i de seneste mange år efterhånden. Mener ministeren, at vi gør nok på det her område, også med de forhandlinger, der er i gang, hvor der trods alt er nogle positive tegn, eller burde vi i virkeligheden have et større fokus? Når man kigger på ventetiderne i Grønland, så er de 3 gange så store som ventetiderne i Danmark. Og det synes jeg i hvert fald er tankevækkende, så jeg kunne godt tænke mig at høre ministeren, bør vi gøre noget ekstraordinært på det her område? Tak. Minister? Jamen, jeg synes, vi alle sammen har en forpligtelse til at anstrenge os for at gøre det så godt som muligt. Situationen er jo også bare den, at vi desværre ikke har noget pengetræ, hvor vi kan plukke de penge, vi gerne vil have til at gøre en ekstra indsats. Jeg synes faktisk, at vi både i fællesskab, men sådan set også Folketinget bredt, har været villige til at se på de problemer, som der måtte være, for eksempel med seksuelle overgreb osv. Jeg tror, men det er på et lidt længere sigt, jeg tror simpelthen, at vi skal prøve at bevæge os i retning af en større grad af ensartethed. Altså ikke bare mellem de 12 danske kredse, men også de færøske og grønlandske, fordi det er jo den færøske og den grønlandske, fordi det er jo rigtigt, at sagsbehandlingstiden, som vi jo ikke endnu har et sagssystem til at gøre rigtig op på Færøerne og Grønland, men forhåbentlig får, at den er for lang. Tak. Så er det hr. Christoffer Aagaard Melson. Ja, tak for det, og tusind tak til spørgerne for at tage det her emne op. Det er jo meget, meget vigtigt. Jeg tænker, at vi alle sammen kender historierne med med personer, hvor at ventetiden har været ulidelig og fået store konsekvenser for dem. Både ofre, der ikke kan komme videre med deres liv, og gerningsmænd eller sigtede, der er mistænkt for noget, de ikke har gjort, og har fået store men af at vente alt for længe. Så tusind tak for det. Den her udfordring går jo mange år tilbage, også i forhold til Grønland for eksempel. Sådan, inden jeg skulle herned i dag, så har jeg kigget lidt på, hvad der er foregået tidligere her i Folketingssalen, og det er jo et tilbagevendende tema. Det er jo ikke ministerens skyld, men det er tilsyneladende noget, som man har kæmpet med i mange år, og som tit har været taget op for de nordatlantiske mandater. Vi har også så sent som 4. december, der var en kronik i Berlingske Tidende, hvis jeg lige kigger lidt bredere på det, også i forhold til det danske retssystem, med 3 byretspræsidenter, der ikke mente, at det, man fra regeringssiden lagde op til, kunne løse problemstillingerne. Så derfor kunne jeg godt tænke mig at spørge ministeren om, hvad der får ham til at tro, at det er nok den her gang. Og så måske også, hvad er det, der er anderledes i forhold til de mange forrige gange, som blandt andet de grønlandske meget, meget lange sagsbehandlingstider er blevet. Godt og velgået. Ministeren? Ja, men det tror jeg i virkeligheden står for lidt en misforståelse. Altså, vi kommer til forhåbentlig at lave en aftale, hvor vi får sat ekstra ressourcer af til både politi og anklagemyndighed.
Men straffesagskæden er jo mere end politi og anklagemyndighed. Den er jo også domstolene, og den er også kriminalforsorgen. Og det, vi forhandler i øjeblikket, er politi og anklagemyndighed. Hvis vi kommer godt afsted med den, som jeg har forhåbninger om, at vi gør, så vil der være et efterfølgende skridt, som handler om, hvordan tilfører vi ressourcer i tilstrækkeligt omfang til domstolene, og efter det, hvordan fører vi ressourcer til kriminalforsorgen. Og til næste år skal vi jo forhandle den nye store aftale for vores kriminalforsorg. Tak for det. Så er det hr. Christian Juhl. Tak for det, og tak for erkendelsen af de udfordringer, der er især i Grønland og på Færøerne. Vi har jo et princip i rigsfællesskabet, hvor vi siger, at alle borgere skal være ligestillet, altså med de rettigheder, vi har. Det er et princip, vi prøver at arbejde efter på mange områder. På mange områder det ikke lykkes. Nogle gange er vi så heldige, at både Grønland og Færøerne siger, at vi tager det hjem selv, og så ordner vi det så godt vi kan. Og jeg mener, ministeren peger jo selv lidt på det, at måske har vi overset, at vi skal sammenligne med, hvordan borgere i rigsfællesskab bliver behandlet i Danmark i forhold til de der lande. Tænk en gang, hvis nu vi forestillede os, at en mistænkt fra Kolding skulle få retten i Østrig eller i Frankrig. Hvorfor siger jeg så det? Ja, det siger jeg, fordi afstanden er nogenlunde de samme som i Grønland. Tænk så, hvis Europa havde så lige så dårlige forbindelser, og at flyene ofte blev aflyst på grund af vejret, som de gør i Grønland. Så er der i hvert fald nogle objektive grunde, som vi er nødt til at arbejde med på en anden måde, end vi gør i Danmark, hvis vi vil give den samme hjælp og service. Minister? Jeg synes, spørgeren med sin formulering af spørgsmålet i virkeligheden rammer det dilemma, der er. Nemlig, når vi siger, at alle skal være ligestillede, så bliver vi nødt til at behandle folk forskelligt. Og der er saglige grunde til at gøre forskel. Spørgeren nævnte selv et par af dem, nemlig geografien eller vejrliget, som kan betinge, at hvis vi vil opnå ligestilling i behandlingen, så bliver vi nødt til at gøre forskel. Tak for det. Tak til ministeren. Der er ikke flere korte bemærkninger i denne her omgang, men man får jo lejligheden igen senere. Vi går nu over til forhandlingen og de almindelige regler for korte bemærkninger. Og den første, der får ordet, er ordføreren for forespørgerne, hr. Sjúrður Skaale. Ja, som sagt, jeg vil takke ministeren, og tak for interessen for det her. Der er mange, der anerkender, at det her er en meget, meget vigtig sag. Retssikkerheden er jo selve kernen i vores samfund, og derfor er det meget godt, at det bliver, som ministeren sagde, at der afsættes flere midler til at nedbringe sagsbunkerne. Men som det også er blevet sagt, der er også byretspræsidenter, som har sagt, at det ikke er nok, der bliver gjort. Bunkerne er øget med drastisk de sidste år, og der skal nok mere til. En EU-rapport viser desuden, at Danmark har det næstlaveste antal dommere per 100.000 indbyggere, så der er selvfølgelig plads til forbedringer. På Færøerne har vi kun den første instans, Færøernes ret, som fast inventar, men så er der selvfølgelig også mange sager, som går videre til Østre Landsret og Højesteret. Så derfor er det her også gældende for færinger selvfølgelig. Og en lang sagsbehandling har også konsekvenser for færøske borgere. Jeg synes selv, at erfaringerne viser, at man fra statens side burde sætte en klar grænse for, hvor længe en sag kan køre. Det kunne være for eksempel 5 år eller 2 år, alt efter hvor kompleks den er. Så skal der foreligge en dom, eller en straf, eller en frifindelse. Staten giver jo borgere rettigheder af alle mulige slags. Dermed lægger staten bånd på sig selv, så hvorfor ikke også når det gælder tiden fra sigtelse til dom? Nogle af de personer, som forvalter et system, vil altid gå så langt, som systemet tillader dem at gå. Og hvis staten ikke sætter klare grænser for dem, så vil de gå længere og længere. De vil gå så langt, at de går ud over borgernes retssikkerhed på den ene side, og skatteydernes pengepunkt på den anden side. Jeg nævnte i mit første indlæg en højesteretsdom, hvor 6 personer blev frifundet 9 år efter, deres sager var startet. 9 år.
Det drejede sig om en af finansiel stabilitets mange retssager i kølvandet på finanskrisen, nemlig Eik Bank. Der var 2 banker, en på Færøerne og en i Danmark. Erfaringerne fra det forløb, synes jeg klart viser, at der er behov for at sætte grænser. En advokat bliver uden udbud sat til at lave en advokatundersøgelse af begge banker. Der 9 måneder senere vurderer, at der er forhold, som kan danne grundlag for et erstatningsansvar, anbefaler han, at et erstatningskrav bliver gjort gældende. Derefter får samme advokat, igen uden udbud, til opgave at stævne ledelserne i begge banker efter gigantiske beløb. Det bliver til en stævning på i alt knap 1000 sider. Den ene sag afsluttes i Højesteret den 22. juni i 2020 med frifindelse. Men som sagt, for 2 af de anklagede var det for sent, og de andre var også for længst dømt socialt på basis af stævningen. Den anden sag forventes afsluttet sent i 2021 eller 2022, så vil der være gået 10 eller 11 år eller mere. Så er man færdig med ledelsen, men man har bebudet, at bestyrelsen også skal gennem samme mølle. I alt har Finansiel Stabilitet brugt mere end 0,5 milliard skattekroner på de her retssager. Det betyder, at nogen har tjent rigtig mange penge på dem. Og selvom de fleste sager er tabt, så standser man ikke alligevel. Hvorfor ikke det? Tja, der er nogen, der mener, at grunden skal findes i det forhold, at dem, der har mandatet til at standse sagerne, er de samme, som tjener rigtig mange penge på, at sagerne ikke standser. Og når advokaterne, der fører sagerne på vegne af Finansiel Stabilitet, har uforholdsmæssigt stor indflydelse på, hvorvidt sagerne skal føres, og hvor mange instanser de skal igennem, så kan man få den tanke, at det påvirker lysten til at standse. For som det kendte Upton Sinclair-citat siger, det er svært at få en mand til at forstå noget, når hans løn afhænger af, at han ikke forstår det. Statsapparatet skal ikke misbruges. Det skal heller ikke kunne mistænkes for at blive misbrugt. Og borgernes retssikkerhed skal ikke krænkes. Jeg synes, vi kunne nå begge de her mål, hvis vi satte en grænse for, hvor længe staten kan være efter en person. Tak. Tak for det. Der er ikke nogen korte bemærkninger. Tak til hr. Sjúrður Skaale. Så er det Socialdemokratiets ordfører, hr. Rasmus Stoklund. Tak. Retssikkerhed handler først og fremmest om, at skyldige dømmes, og at uskyldige går fri. Men retssikkerhed handler selvfølgelig også om, at retssager og konflikter afgøres inden for en rimelig tid. Især af hensyn til ofrenes retsfølelse, men også af hensyn til befolkningens tillid til retssystemet. Og så naturligvis at anklagede, som ønsker at få renset deres navn. Derfor er det en relevant og vigtig diskussion, som fru Aaja Chemnitz Larsen og hr. Sjúrður Skaale i dag rejser. For Socialdemokratiet der er det magtpåliggende at gøre noget ved sagsbehandlingstiderne. I dag kan man i dagspressen læse om Helmi Mossa Hameed, som ifølge politiet med sin hensynsløse adfærd i trafikken af flere omgange har sat uskyldige menneskers liv på spil. Kvæstet folk og sågar taget en lille piges liv. Men den første dybt alvorlige sag fandt sted for 1 år og 10 måneder før den lille pige blev frarøvet livet. Og den er end ikke nået til domstolen endnu. Det er ikke godt nok. Derfor står hurtigere sagsbehandling i straffesagskæden højt på vores dagsorden. Regeringen har allerede taget en række skridt i retning hen imod at sikre kortere sagsbehandlingstider. Og her vil jeg især fremhæve regeringens udspil til en flerårsaftale for politiet og anklagemyndigheden, som der i øjeblikket er forhandlinger om. En central del af udspillet er netop nedbringelse af sagsbehandlingstiderne i politiet og anklagemyndigheden. For Grønland og Færøernes vedkommende der foreslås det i udspillet at tilføre flere ressourcer til politiet. Det sker på en måde, hvor der tages højde for de særlige vilkår og problemstillinger, der gør sig gældende i Grønland og på Færøerne. Ressourcerne tildeles til de nordatlantiske politikredse inden for de områder, som kredsene selv lægger vægt på. Derudover ved jeg, at der er taget lovgivningsinitiativer i både Grønland og Færøerne, som har til formål at nedbringe sagsbehandlingstiderne. Og på den baggrund der vil jeg læse et forslag til vedtagelse op fra Sjúrður Skaale, Aaja Chemnitz Larsen, Venstre, Dansk Folkeparti, Konservative Folkeparti, Radikale Venstre, Socialistisk Folkeparti, Enhedslisten og Socialdemokratiet.
Folketinget bemærker, at sagsbehandlingstiden fra anmeldelse til dom og eventuelt afsoning er et centralt element i retssikkerheden, både for ofre for forbrydelser, anklagede samt for den generelle retsfølelse. Folketinget noterer sig, at regeringens oplæg til en aftale om politiets og anklagemyndighedens økonomi 2021-2024 blandt andet afsætter ressourcer til straffesagsbehandling i Danmark med henblik på at nedbringe sagsbehandlingstiden. Folketinget noterer sig hertil, at oplægget omfatter Færøernes og Grønlands politi og adresserer en række af de særlige problemstillinger, der gør sig gældende henholdsvis på Færøerne og i Grønland. Folketinget opfordrer regeringen til at fortsætte arbejdet med at reducere sagsbehandlingstiden med henblik på at sikre, at ofre såvel som anklagede hurtigst muligt bibringes afklaring. Folketinget er opmærksom på, at en eventuel ressourcetilførsel til politi og anklagemyndighed i forbindelse med indgåelsen af en ny flerårsaftale ikke må medføre, at problemet med stigende sagsbunker skubbes videre til domstolene og kriminalforsorgen. Tak for det, og der er en kort bemærkning. Hr. Sjúrður Skaale. Ja, tak for det, og tak for tilkendegivelsen af vigtigheden af den her sag og bestræbelserne på at få nedbragt de her ventetider. Jeg har et konkret spørgsmål. Det er, mener ordføreren, det kunne være en idé, at man ligesom staten lægger bånd på sig selv i andre sammenhænge, ligesom staten giver borgerne rettigheder i andre sammenhænge, at man sagde, en borger som staten, når staten er efter en borger, men så skal borgeren få at vide, om han bliver frikendt efter, eller dømt inden for en vis bestemt grænse, hvor man siger, der skal gå 5 år max, eller 2 år max, alt efter hvor kompleks sagen er. Mener ordføreren, det kunne være en idé for at styrke retssikkerheden i landet? Ordføreren? Mig bekendt, og jeg må indrømme, at jeg er på lidt usikker grund her, men mig bekendt, så findes der allerede nogle grænser lidt i den dur, som hr. Sjúrður Skaale er inde på. Og jeg forstår godt hensigten, og jeg har sådan set også sympati for hr. Sjúrður Skaales indledende tale, som jo netop peger på, og det er jo måske noget, som vi tit ikke diskuterer så meget, fordi tit så har vi fokus på, at skyldige skal dømmes, og det skal have en konsekvens, og retsfølelsen skal fyldes, men der er jo jævnført de eksempler, hr. Sjúrður Skaale selv har nævnt i dag, så er der jo også et berettiget hensyn til folk, som rent faktisk er uskyldige, og som så i mange år må lide under det pres, for eksempel den unge mand, som hr. Sjúrður Skaale indledte med at berette om. Om der skal gøres yderligere med tal på det her område, det må hr. Sjúrður Skaale nok hellere eller diskutere videre med justitsministeren ved en anden lejlighed. Men mig bekendt, så findes der allerede nogle indikationer af, hvornår en sag den må opgives, hvis ikke at den har været for retten. Tak. Og så er der en kort bemærkning fra fru Aaja Chemnitz Larsen. Mange tak. Prøv at holde lidt corona-afstand, så det er derfor. Men mange tak for talen i hvert fald. Ministeren taler jo om, at man ønsker en ensartethed i forhold til Grønland, Danmark og Færøerne i rigsfællesskabet i forhold til justitsområdet. Og det kan vi jo kun bakke op om. Det står jo sådan set også i selvstyreloven. Og mig bekendt, så er politiforliget stadigvæk i gang, og det er ikke lukket endnu. Men man kigger kun på sagsbehandlingstiderne i forhold til Danmark og nedbringe dem. Kunne man forestille sig, at man som en del af politiforliget også tænker Grønland og Færøerne ind i forhold til den del, der handler om at nedbringe sagsbehandlingstiderne? Tak. Ordfører. Der må jeg nok til den sidste sådan konkrete del henvise til justitsministeren, da jeg er lidt uden for mit eget ordførerområde her. Jeg vikarierer for vores retsordfører, der er på barsel. Men jeg ved, at en del af grunden til, at man jo ikke sådan en til en har de samme løsninger nu for alle politikredsene, altså inklusive de nordatlantiske, det jo også er, at der gør sig nogle særlige forhold gældende omkring de nordatlantiske mandater, og at man jo så til gengæld har truffet andre foranstaltninger for at prøve at styrke retssikkerheden og hele straffesagskæden i blandt andet Grønland, for eksempel ved at sørge for at forbedre muligheden for at rekruttere fængselsbetjente og lignende ved at tilføre ekstra midler i forbindelse med finansloven. Men sådan et mere konkret svar på den første del af spørgsmålet, der må jeg nok henvise til justitsministeren. Fru Aaja Chemnitz Larsen. Tak for svaret. Jeg håber i hvert fald, at det er noget, som ministeren vil tage med og kigge lidt videre på, fordi man må erkende, at sagsbehandlingstiderne i Grønland de er mere end 3 gange så lange, som de er i Danmark. Så jeg håber, det er et område. Og så kan man jo sige, at kommer der den her politireform, så vi får de samme politikredse alle steder i rigsfællesskabet, så vil det jo også være naturligt at kigge på en ensartethed, når det også kommer til ventetiderne. Tak. Ordfører.
Jamen, jeg kan ikke forestille mig andet, end at der er fuldstændig enighed om hensigten og sympati for det mål. Og jeg ved jo også, at man i fællesskab, også med den grønlandske politikreds, jo har haft et særligt fokus på at styrke ikke mindst de sager, der handler om seksuelle overgreb mod børn, sådan at de sager bliver ekspederet hurtigere og mere effektivt, så det får nogle konsekvenser. Tak. Så er der en kort bemærkning fra hr. Christian Juhl. Lige præcis en til en i hele rigsfællesskabet. Jeg bor i Silkeborg. Der bor cirka lige så mange i selve Silkeborg by som i hele Grønland. Der ville jo ske et ramaskrig, hvis der var 3 gange så lang ventetid på at få afgjort en sag i Silkeborg by med de ting, der sker der, alt andet lige, end der gjorde i for eksempel København, Odense eller Aarhus, der ligger lige ved siden af. Folk vil jo sige, at det vil vi ikke finde os i. Men vi har jo lovet hinanden, at i rigsfællesskabet, der prøver vi at give lige muligheder. Og hvis det koster lidt ekstra i en del af rigsfællesskabet end i en anden, så er vi nødt til at finde pengene til det. Og så er det jo, når det er en tredobling, så er det jo ikke nok at bare sige, som ordføreren sagde, ikke helt 1 til 1. Nej, det er godt nok langt fra 1 til 1. Ordføreren? Det er jo rigtigt, at det er langt fra 1 til 1, men jeg synes måske også, at jævnt for det eksempel, jeg brugte her på vanvidsflugt, dødsbilisten, man kan jo kalde det, hvad man har lyst til, men som jo ifølge dagspressen og Københavns politi, efter at have dræbt et barn, stadigvæk ikke var kommet for retten for sin første sag, der var næsten 2 år gammel, som var næsten lige så alvorlig, altså som kunne være endt lige så alvorligt. Og det er jo sådan et konkret eksempel bare fra i dag på, at det jo ikke er sådan, at sagsbehandlingstiden i meget alvorlige kriminalsager i Danmark heller sådan bare kører fuldstændig som vi gerne vil have det. Så det er jo ikke fordi, at vi står uden udfordringer her, og at udfordringen kun er i Grønland og på Færøerne. Men det ændrer jo ikke på, at der er en udfordring, og det er jo også derfor, at området er prioriteret, man tilfører flere penge, blandt andet til også at sikre rekruttering af fængselsbetjente, politifunktionærer osv. Hr. Christian Juhl? Jamen, jeg vil gerne fortsætte sammenligningen. Der ligger en del bygder i Grønland, som der bor mellem 50 og 200 mennesker. Hvis vi har en landsby i Silkeborg, så er de ikke så isoleret som bygderne i Grønland. Men prøv at tænke sig at leve i en bygd, hvor en person har slået en anden person ihjel, og der skal gå år, inden den forbrydelse bliver afgjort ved en domstol. Tænk den uro i så lille et samfund, et isoleret samfund, hvor man jo ikke kan sige, at jeg smutter lige herfra, jeg tør ikke at være her længere. Tak. Det er jo lige så alvorligt som den eksempel, som ordføreren nævner. Ordfører? Ja, naturligvis er det alvorligt, men det har jeg heller ikke bestridt. Altså, naturligvis er det alvorligt. Ja, det kan jeg jo ikke tilføje så meget andet til. Tak for det. Der er ikke flere kort bemærkninger, så tak til Socialdemokratiets ordfører, og så er det Venstres ordfører, hr. Christoffer Aagaard Melson. Tak for det, og som nogen måske opdagede før, så var jeg ikke lige helt skarp på konceptet, så der bliver måske en lille smule gentagelse, men det håber jeg, I overlever. Jeg vil igen starte med at takke spørgerne, fru Aaja Chemnitz Larsen og hr. Sjúrður Skaale, for at sætte fokus på den her problemstilling. Som hr. Christian Juhl også sagde, så er det jo en urimelig situation, at der er så store sagsbehandlingstidsforskelle på tværs af rigsfællesskabet, og det skal vi selvfølgelig have gjort noget ved. Vi kender alle sammen de her historier med de konsekvenser, de lange sagsbehandlingstider har psykisk, både for dem, der er anklaget, og dem, der venter på, at en dom kan falde, så de kan komme videre med deres liv. Det skal vi selvfølgelig have gjort noget ved. Vi kender også historier om borgere og erhvervsdrivende, der ikke anmelder forbrydelser, fordi de ikke kan overskue et mangeårigt forløb i et retssystem, som de ved er ved at bryde sammen. Vi så i
Forrige uge en kronik fra 3 byretspræsidenter, der også råbte vagt i gevær, og som er usikre på, om den plan, som regeringen har lagt, er nok til at få rettet op på de her problemstillinger. Regeringen bærer overhovedet ikke den skyld alene, for det her det er en problemstilling, der går mange år tilbage. Det er noget, der har været talt om igen og igen her i Folketingssalen. Nordatlantiske mandater før de nuværende tid har taget det op, kan man se, når man kigger tilbage i tiden. Derfor så står vi jo med en fælles udfordring for, at vi den her gang får gjort de rigtige ting, så vi sikrer os, at vi får rettet op både på sagsbehandlingstiderne generelt, men især også på den her ulighed, som der er mellem de forskellige rigsdele. Det vil vi rigtig gerne bakke op om, og det er jo noget af det, som vi også bringer med os ind i politiforhandlingerne. Målet for os, det bliver, at vi den her gang får lavet nogle forandringer og sat nogle mål, som der rent faktisk gør en forskel, så vi ikke står her igen om nogle få år. Det vi gerne vil diskutere i dag, hvad er det, der skal til, før vi ikke kommer til at stå her igen? Og så vil vi selvfølgelig også gerne diskutere med ministeren, hvad er det der for nogle mål, vi skal nå, og i hvilket tempo, før vi sikrer os, at vi ender et andet sted, end vi har gjort historisk. Og det er jo, så vi kan være sikre på, at vi engang for alle rent faktisk forandrer noget, så vi ikke havner i samme situation igen. Så det glæder vi os til at diskutere i dag, og ser frem til en konstruktiv debat. Tak for det. Og der er en kort bemærkning fra hr. Sjúrður Skaale. Jeg siger tak til ordføreren for hans imødekommende tale. Nu sagde han, at der er nogle ting, han gerne vil tage med sig til de videre forhandlinger, og der vil jeg bare give ham det forslag, at nu er det sådan, at man bevilger flere penge til de 12 politikredse i Danmark, men ikke den på Færøerne for eksempel. Der er ikke så store bunker på Færøerne i øjeblikket, som der er visse steder i Danmark, men den færøske kreds får ikke penge af den aftale, som nu bliver lavet. Der bliver ikke ført flere penge til den færøske kreds, men kun til de 12 i Danmark. Så måske kunne ordføreren tage det med sig til forhandlingerne, måske at give lidt flere penge til den færøske kreds. Jeg har været i forbindelse med dem, og de siger, at et lille beløb ville gøre ganske stor forskel. Altså nogle få 100.000 kroner ville gøre rigtig stor forskel for at få nedbragt de bunker, som trods alt er. Tak. Ordføreren? Jamen det synes jeg er et rigtig fornuftigt input, og det tager jeg med tilbage til vores retsordfører, som sidder og forhandler de her ting. Og det er jo igen vores tilgang, at de områder, der er hjemtagende, som vi har ansvaret for her på Christiansborg, der skal vi sørge for, at vi har de samme servicemål og kan levere den samme service til borgerne. Der skal ikke være forskel på de hjemtagende områder for den service, vores borgere de kan forvente. Tak for det. Der er ikke flere korte bemærkninger. Så vi går videre. Tak til Venstres ordfører, så vi går videre til Dansk Folkepartis ordfører, og det er hr. Peter Skaarup. Tak for at rejse den her debat, som er utrolig vigtig, fordi det er jo sådan, at Danmark bygger på nogle grundlæggende principper om ordentlighed i retsplejen, i vores retssystemer. Vi skal kunne stole på, at det, der foregår der, det er i orden, men at det også foregår inden for rimelig tid. Og det betyder også, at begår man noget kriminelt, så skal man selvfølgelig også stå til regnskab over for samfundet inden for rimelig tid. Og der må man sige, at det er jo godt for samfundet, at vi får straffet kriminelle, så der ikke er nogen, der finder på at tage sagen i egen hånd og selv begynde at tænke på at straffe nogen som helst. Det er ikke godt for et retssamfund, hvis det ender sådan. Det indebærer også, at skal der foregå en straf, skal der ske en domfældelse, jamen så skal den domfældelse og den straf ske inden for rimelig tid. Og der synes jeg, det er rigtigt, det som forespørgerne har fat i her, nemlig at vi har meget lange, alt for lange sagsbehandlingstider. Og det princip, vi har om et ordentligt retssystem, der fungerer relativt smidigt og fleksibelt og hurtigt, ja, det står jo for skud, hvis det er sådan, så at det tager for lang tid, inden man får afklaret sager. Og derfor er vi i Dansk Folkeparti, ligesom jeg også hører regeringen og Venstre, meget indstillet på at se intens på det her med henblik på, at vi får sagsbehandlingstiderne ned inden for vores systemer.
Det betyder så også, at vi skal investere, at vi skal have nogle flere politifolk, nogle flere folk ansat hos domstolene, og vi skal så også kunne have nogle flere fængselsbetjente, fordi alt andet lige så betyder det, at den her straffesagskæde den bliver belastet hele vejen rundt, hvis det er sådan, så der kommer mere tryk på kedlerne. Hvis der er langsommelighed i den kæde, jamen så forsinker det jo hele processen, og så har vi nogle ofre, vi har også nogle kriminelle, vi har nogle såkaldt mistænkte eller sigtede, som kommer i klemme, fordi de afventer jo, at sagen bliver afklaret. Og jeg har forstået blandt andet på hr. Sjúrður Skaale, at der er sager, man er blevet gjort bekendt med, og dem har vi jo også set nogle af i dagspressen, hvor der har været nogen, der har ventet i rigtig lang tid, og føler ikke, de er skyldige i noget, de er sigtet, men føler ikke, de er skyldige i noget, men hvor tiden er et problem, fordi man får sat sit liv på pause i sådan et system. Omgivelserne er måske klar over, at der er noget galt. Det kan være, at man har en udfordring med job, med uddannelse og lignende. Alt det venter, indtil man kan få en afklaring af sin situation. Så helt grundlæggende så handler det om, at man får hurtig besked, uanset hvilken stilling man har i retssystemet. Og man kan sige, at dem, der måske lider allermest under sagsbehandlingstider, det er jo ofrene. Det er ofrene, der i urimelig lang tid skal afvente, at deres gerningsmænd bliver dømt. Og i Dansk Folkeparti, der har vi så særligt øje for ofrene. For os er det primært dem, vi kigger på, når vi mener, at straffesagskæden skal gå hurtigere og være mere smidig. Vi ved, at ventetiden for offeret, mens en sag står på, er yderst belastende. Og hvis man er voldsoffer, så går man måske til psykolog, man venter på at få erstatning, man har måske svært ved at bestride et job, og det kan være en situation, der er sket på ganske få sekunder, fordi man bliver slået ned på gaden, eller man udsættes for noget andet voldeligt, og man ser måske endda gerningsmanden gå rundt i det fri bagefter, eller kender nogen, der ser gerningsmanden, og det minder en om det her meget, meget negative, man har været udsat for. Så derfor ønsker vi også, at gerningsmænd bliver straffet hurtigt, bliver hurtigt stillet for en dommer, og hurtigt kommer i fængsel. Så hurtigt, som det overhovedet kan lade sig gøre. Så vil jeg også sige, at der er jo, og det har også andre været inde på, der er jo sådan nogle forhandlinger i øjeblikket omkring politiets forhold, omkring også nogle af de andre forhold, når det gælder retssystemet, og der er jo også nogle domstole, noget kriminalforsorg i det her spil, som har meget lange ventetider på forskellige dele af den her sektor. Og man kan sige, uanset om ventetiden gælder en sigtet, eller det gælder et offer, så er de ventetider, vi ser, sagsbehandlingstider, vi ser, for lange i dag. Og det er en fælles opgave her i Folketinget, uanset politisk ståsted, fordi der er egentlig ikke så meget politik i det, at få sager afklaret hurtigt, at få gjort noget ved det. Og derfor er der også noget, Dansk Folkeparti arbejder for, at vi kan få forkortet ventetiden ved domstolene og hos politiet og hos anklagemyndigheden, så vi hurtigt kan finde ud af, om personen er skyldig. Er man det, så skal man have sin dom hurtigt og prompte. Tak for det. Der er et par korte bemærkninger. Først til hr. Sjúrður Skaale. Ja, tak for det. Selvfølgelig ofre og gerningsmænd, de skal begge have afklaret det her hurtigt. Jeg synes, det var en meget fin formulering, at livet bliver sat på pause. Specielt hvis man er uskyldig, er det jo en dom, som er uretfærdig. Nu sagde ordføreren, at han havde specielt øje for ofrene, men Dansk Folkeparti har også et godt forhold til skatteyderne. Hvad mener ordføreren om de sager? Nu var jeg inde på en af dem selv, som er blevet ført i finansiel stabilitetsnavn siden finanskrisen, hvor der er brugt 0,5 milliard skattekroner til advokatsalærer osv., og hvor næsten ingenting er blevet draget ind. Der har været en kæmpe byrde for staten økonomisk, for retssystemet, for domstolene, og de fleste sager er endt med, at de, som er sagsøgt, de, som er stævnet, er blevet fridømt. Mener ordføreren, at man kan lære noget af det, at de sager, som har taget 8-9-10 år, at man også burde sætte en grænse for, hvor længe en sag kan køre? Tak. Ordføreren? Ja, det kunne jeg da meget godt tænke mig, fordi jeg er helt enig med hr. Sjúrður Skaale i, at hvis det er sådan så, at en sag trækker så lang tid ud,
så er det jo forfærdeligt belastende for personen. Det kan godt være, at vedkommende har været involveret i noget skidt, men det gælder om at få konstateret det prompte og få en afklaring, så man kan komme videre med sit liv. Og vi har altså nogle mennesker her, der har været igennem voldsomt lange ventetider med deres sager, og får måske ødelagt deres liv af det. Det kan gå ud over familien, det kan gå ud over job, alle mulige dele af ens liv kan det gå ud over, at man er sat på pause. Så jeg synes, det er en fælles opgave, at det ikke hedder 8 eller 10 år, men det hedder 1 eller 2 år max i sådan nogle sager. Det synes jeg var en meget god udmelding, må jeg sige. Tak for det. Jeg synes, det er det, der skal til, faktisk. Mener ordføreren, at der kan være fare for, at når der nu er meget store advokatsalærer i de her sager, at der måske er en interesse blandt visse grupper i samfundet at få de her sager til at køre så længe som muligt, således at der kan trækkes så mange penge ud af dem som muligt? Ordføreren? Ja, eller i hvert fald ved så mange instanser som muligt, hvor det giver penge i kassen for de pågældende advokater. Det kan man slet ikke udelukke. Det møder vi også i Folketinget af og til. Nogen, der henvender sig til os, hvor det tyder på, at det er ret udsigtsløst at få ret, men hvor der stadigvæk er advokater i gang med at prøve at mingelere rundt med sagerne det næste sted og det næste sted og det næste sted. Og der må vi så på bedste beskub prøve at rådgive og sige, måske var det en idé ikke at fortsætte herfra, fordi det fører måske ikke til noget, udover at sætte ens liv på pause. Tak. Og man lever kun én gang. Tak. Så er det fru Aaja Chemnitz Larsen. Mange tak for ordførerindlægget. Det er rigtig glædeligt, at ordføreren satte fokus på ofrene. Det er vi meget enige i hos IA. Og måske særligt, når vi snakker Grønland, så har vi ikke talt særlig meget om ofrene, men talt mere om gerningsmændene. Og vi mener, der er behov for, at der skal være et fokus netop på ofrenes rettigheder, og det er derfor, at de her ventetider er så vigtige at få nedbragt. I Grønland der har vi 34 så mange gange personfarlig kriminalitet som i Danmark, det vil sige vold, voldtægt og seksuel overgreb. Vi ved også samtidig, at der er et stigende antal anmeldelser af seksuelle overgreb på børn, hvilket vi mener er positivt, fordi der har været et rigtig stort antal sager, der ikke er blevet anmeldt. Samtidig så bør et fokus jo i virkeligheden også være, hvordan kan vi forebygge, og hvordan kan vi hindre, at kriminalitet sker. Det er måske i virkeligheden det gyldne spørgsmål, som jeg tænker kunne være interessant også at høre ordføreren, og man har nogle tanker. Hvordan kan man sikre, at man samtidig også kigger på kriminalitetsforebyggelse? Ordfører? Jamen, det er jo meget, meget stort spørgsmål. Hvordan gør man det bedst? Men der er jo ikke nogen som helst tvivl om, at det håb, man kan have, specielt måske visse steder i det grønlandske samfund, det er, at man får givet den rigtige forebyggelse til de unge. Fordi der kan være nogle ældre, determinerede kriminelle, som bare er ude i noget uføre med noget alkohol og hash og andre ting og sager, hvor det kan være svært at gøre så meget. Man skal selvfølgelig ikke opgive, det er ikke det, jeg siger. Men for de unge kan man måske gøre en forskel med bedre information om, hvad betyder det for ens liv, hvis man kommer ind i en kriminel løbebane. Og så vil jeg lige sige til det her spørgsmål omkring ventetider også altså i forbindelse med grønlandske spørgsmål, at der er jo nogle helt grundlæggende problemer der. Vi er nødt til stadigvæk at se til. Der er gjort nogle ting, men der skal jo mere til, desværre. Tak for det. Der er ikke flere korte bemærkninger. Tak til... der var en opfølgende kort bemærkning. Værsgo, fru Aaja Chemnitz Larsen. Mange tak. Netop de unge bør jo netop være et særligt fokus, hvis det er, at vi gerne vil forebygge kriminalitet. Vi har lige fået nogle svar fra ministeren, som peger på, at mange af de her sager, som handler om de helt unge kriminelle, de kan tage op til 1 år, før de bliver behandlet. Derfor mener vi, at det bør have et særligt fokus. Er det noget, som Dansk Folkeparti også er enige i? Ordføreren? Jamen 100% sikkert, og der må man jo bare sige, når det gælder Grønland, så spiller den danske stat jo en stor rolle her i forhold til centrale dele af det, der foregår. Og derfor er man også nødt til at have et samarbejde omkring det her, som nedbringer de ventetider og nedbringer de udfordringer, der er i det grønlandske samfund. Fordi der er nogle kæmpe udfordringer, det ved vi godt. Men spørgsmålet er bare, hvordan graver man sig ind på de udfordringer. Og der nytter det i hvert fald ikke noget, hvis der går lang tid,
inden man kan komme ind og afzone, fordi så er der en stor risiko for, at man måske laver ny kriminalitet, allerede inden man kommer ind og afzone det, man skulle afzone for oprindeligt. Tak, og så er der ikke flere korte bemærkninger. Tak til Dansk Folkepartis ordfører. Så er det De Radikales ordfører, hr. Kristian Hegaard. Tak for ordet. Det siges, at en kæde ikke er stærkere end det svageste led, og det samme gælder det, der hedder straffesagskæden. Nemlig fra, at politiet opdager gerningsmænd på gaden, eller der bliver indgivet en politianmeldelse, til at politiet efterforsker sagen, giver den videre til anklagemyndigheden, der finder anledning til at udarbejde et anklageskrift, som så kan fremsendes videre til domstolene, der måske vælger at sætte personen i fængsel, og som så til sidst skal afsone i kriminalforsorgen. Altså fra kriminalitet til dom. Det er heldigvis ikke alle, og kun de færreste, der på et tidspunkt får behov for at være i kontakt med politiet. Men har man behov for hjælp, fordi man enten er udsat for en forbrydelse selv, eller kender nogen, der er, så skal politiet og retten selvfølgelig være der for en. Og det skal foregå hurtigt som muligt. Det er en helt elementær del af retssikkerheden, at der er en vished over for den forbrydelse, man er blevet udsat for, eller måske endda selv har begået. De seneste år har vi set, at særligt anklagemyndigheden har været presset. Der har været flere politistationer i København, hvor der er sket et egentligt påbud fra Arbejdstilsynet. Og når der generelt er pres i strafferetsplejen på forskellige områder, så påvirker det alle anklager på landsplan. Vi ser sagsbunker, der stiger kraftigt. Vi ser stort overarbejde mange steder, og det leder jo til, at sagerne kommer sent for retten. Derfor var Radikale Venstre meget optaget af, at vi ved finansloven sidste år fik styrket anklagemyndigheden. Det lykkedes at få 50 millioner ekstra kroner afsat til det, og vi er glade for, at der i regeringsoplæg til ny aftale for politi- og anklagemyndigheden er fastholdt det. Tak for det. Der er en kort bemærkning her, Sjúrður Skaale. Ja, tak for det. Nu sagde ordføreren, at det skal gå så hurtigt som muligt fra sigtelse til frifindelse eller straf. Jeg citerer selv den europæiske menneskerettighedskonvention, som siger, at det skal ske inden for en rimelig frist. Det er jo begge to rimelig elastiske formuleringer. Hvad mener ordføreren om den tanke, at staten satte sig selv nogle begrænsninger, som sagde, ikke inden for en rimelig frist, eller så hurtigt som muligt, men sagde, hvis det er den slags sag, så skal der gå maks for eksempel 6 år. Hvis det er den slags sag, så skal der gå for eksempel maks 2 år. Vil ordføreren mene, at det var en god idé, at man satte sig selv de her begrænsninger? Tak. Ordfører? Jeg synes, det er en spændende tanke, men jeg tænker også, at der kan være meget stor forskel på kompleksiteten i visse sager, så de tider, som spørgeren angiver, kan give god mening i visse situationer, men der kan også være nogle tidspunkter, hvor at man finder ud af hen ad vejen, der dukker lige noget nyt op, som vi er nødt til at efterforske. Vi skal ikke bare efterforske det, men vi skal efterforske det grundigt. Så jeg har fuld forståelse og ikke mindst sympati for at sætte sådan nogle klare tidsangivelser på, men jeg kunne forestille mig, at i praksis, så vil der være nogle sager, der er så komplekse, at de kommer til at blive overskredet. Og derfor så er det svært at sætte så konkrete tidspunkter på alle forbrydelser, tror jeg. Tak for det. Der er ikke flere korte bemærkninger. Tak til Det Radikale Venstres ordfører. Og så den næste ordfører fra Socialistisk Folkeparti, Karina Lorentzen Dehnhardt. Jamen, tak for ordet. I SF mener vi, at en
kort sagsbehandlingstid fra anmeldelse til dom og eventuelt senere afsoning er et helt centralt element i retssikkerheden, og det gælder egentlig både for ofrene, som har brug for at få sat et punktum hurtigt, men det gælder faktisk også for de anklagede, så de kan komme videre med deres liv. Og så er der selvfølgelig også et samfundshensyn at tage til den generelle retsfølelse i samfundet, at man kan se, at sager også fremmes med en vis hastighed. Det er centralt for os, at alle led i kæden følges ad, og der er tilstrækkelige ressourcer i vores system til at klare de opgaver, som vi som politikere har adresseret. Derfor er det også vigtigt, at sagspukler, der kan løses med en eventuel opgradering af politi og anklagemyndighed, ikke bare skubbes videre til domstolene og kriminalforsorgen, så der bliver pukler der, fordi så er vi lige vidt. Vi er jo netop i gang med at forhandle en reform af politiets og anklagemyndighedens økonomi for de næste par år, og det ligger i regeringens oplæg, at der skal sættes penge af til straffesagsbehandlingen i Danmark for at kunne nedbringe sagsbehandlingstiden, og det er rigtig vigtigt. Jeg tror, det er noget, der kommer til at tage længere tid, såfremt vi kan blive enige om, at det er en god idé. Det tror jeg nu. Men det er, som ministeren også sagde, ikke noget, man gør med et snuptag. Og så har vi jo desværre også haft den situation, at vi har haft covid-19, som har betydet, at domstolene har været lukket ned, og det har i hvert fald ikke gjort noget godt for sagsbehandlingstiderne. Regeringen har selvfølgelig også afsat ekstra midler til sagsophobningen, men vi har jo nu engang kun de dommere, som vi har, og det kan i sig selv udgøre en barriere. Det fremgår jo af vores politiske forståelse tilbage fra juni 2019, at vi ønsker et ligeværdigt, et positivt og et styrket partnerskab i rigsfællesskabet. Og det gælder selvfølgelig også på retsområdet. Ministeren har allerede nævnt nogle af de initiativer, som han finder vigtige, og som kan bidrage til at løse nogle af udfordringerne på Færøerne og Grønland. Når det så er sagt, så har vi jo også noteret os de ulykkelige eksempler, som er blevet bragt frem her i dag, for eksempel med meget lange sagsforløb på Færøerne, blandt andet en sag, hvor en ung mand var sigtet i 4 år, en relativt banal sag, og sagerne med de færøske banker efter finanskrisen. Og det dur selvfølgelig ikke i et retssamfund, og derfor så er ambitionen jo også, det må den i hvert fald være, at nedbringe sagsbehandlingstiderne. Om vi kan nå at adressere det i politiforliget, det kan jeg blive mere usikker på, men jeg tror, vi har en bunden opgave foran os i forhold til at få løst det her, og vi havde jo sådan set også et udmærket samarbejde i forhold til at sikre ordentlige løn- og arbejdsvilkår, især på Grønland ved sidste finanslov. Så jeg ser frem til at have en fortsat dialog omkring det her, og vil sige, at vi kan støtte den vedtagelsestekst, der ligger. Tak for det. Der er ikke nogen korte bemærkninger. Tak til SF's ordfører. Så er det Enhedslistens ordfører, hr. Christian Juhl. Tak til fru Aaja Chemnitz Larsen og hr. Sjúrður Skaale for at rejse den her vigtige sag. Der er 2 emner i det. Den lange sagsbehandlingstid hos politi og anklagemyndighed, men også de store forskelle, der er i rigsfællesskabet. Begge dele gør, at tidsforbruget øges, og som hr. Sjúrður Skaale sagde, så gør det også, at regningen bliver større for den ene eller for den anden. Jeg giver lige et citat her til start. Jeg mener helt generelt, at det er problematisk, at nogle gerningsmænd får nedsat deres straf på grund af lang sagsbehandlingstid hos politiet og anklagemyndigheden. Sådan lød det i et svar fra ministeren på en paragraf 20 spørgsmål stillet af fru Karina Adsbøl den 24. oktober 2019. Og det er jo inden for den nuværende regeringstid. I samme omgang skrev ministeren, at han vil bede Rigsadvokaten afdække, hvordan strafnedsættelsesgrunden i straffeloven anvendes i praksis, og at han vil indbyde Folketingets partier til en drøftelse af løsningen, når redegørelsen kommer. Redegørelsen for Rigsadvokaten synes aldrig at være blevet lavet, hvilket kan undre noget og er meget aktuelt at diskutere i den her sag. I Enhedslisten er vi meget villige til at deltage i drøftelserne af, hvordan sagsbehandlingstiden kan nedsættes. Vi mener absolut heller ikke, at der skal gå så lang tid i straffesager
at straffelovens paragraf 82 nummer 13 om nedsættelse på grund af tidsforbrug skal anvendes. Dog er vi nok ikke helt enige om, hvorfor det er problematisk, når en sag tager for lang tid. At dømme ud fra nogle af ministerens svar på flere paragraf 20-spørgsmål, kunne man ane, at ministeren måske mener, at problemet ligger i, at gerningsmændene slipper for let, hvis de får deres straf nedsat. At det skulle være en gave for tiltalte, hvis deres sag trækker ud i årevis. Men det tror jeg nu hurtigt, vi kan blive enige om, at det er et forkert sted at lægge fokus. Jeg er helt overbevist om, at ingen er tjent med at have en straffesag hængende over hovedet i længere tid end højst nødvendigt, og jeg hørte der også lidt i den samme retning, da ministeren indledte i dag. De fleste, der er skyldige i kriminalitet, vil gerne afsone deres straf hurtigst muligt, så de kan komme videre. Det kan have karakter af dobbeltstraf, hvis man skal vente unødigt længe på, at ens sag bliver afgjort, og det er uanset om sagsbehandlingstiden er urimelig lang, eller om en sag skal gå om, fordi en anklager havde misforstået sin rolle og troede, at denne var filminstruktør, der skulle fortælle vidnerne om, hvad de skulle sige i en retssag. Når man har en straffesag hængende over hovedet, kan det påvirke ens mulighed for job, uddannelse, bolig og familie, som flere har været inde på. Og derfor er det ekstremt vigtigt, at straffeprocessen ikke tager for lang tid, således at gerningsmændene hurtigst muligt kan resocialiseres i samfundet, og forhåbentlig lægges der kriminel fortid bag sig. Jeg vil sige til formanden, at mit ur fungerer ikke, så hvis jeg kommer til at løbe over, så håber jeg, at formanden vil gribe ind. Jeg skal nok række mig 10 sekunder før tiden løber. Indtil vi har fundet en løsning på den lange sagsbehandlingstid, der kan være i nogle sager, så er det rigtig godt, at vi har straffelovens paragraf 82 stykke 13, således at vi ikke risikerer, at dobbeltstraffen personer gør deres vej til resocialiseringsurimelig. Når det drejer sig om de særlige udfordringer i Grønland og Færøerne, mest i Grønland, kan vi jo høre på hr. Sjúrður Skaale, så er vi nødt til at lave en særlig indsats, efter min mening. En særlig indsats kan være flere ressourcer per borger end i den sydlige del af riget. Ellers forbliver der en stor forskel på retssikkerheden i den nordlige del af riget og i den sydlige del. Og tænk, hvis den forskel også var inden for byerne i Syddanmark, ja, så ville der jo reelt ske et ramaskrig, for så ville folk ikke finde sig i. Men man tænker ikke så meget over, når det er snestorme, når det er lange afstande osv., der gør det. Jeg hørte i Grønland om en historie, hvordan at advokater, dommer og alle var taget afsted og sned inde først et par dage, så kom de frem til stedet, hvor man skulle afgøre dommen. Så kunne enten var det tolken eller også nogle af vidnerne ikke nå frem, og så havde man allerede brugt en uge, før man var tilbage igen i Nuuk. I andre tilfælde er det IT-forbindelsen, der ikke er så stærk, at man kan lave en digital afhøring, hvis det er det, der kan bruges. Og derfor er det jo ulige sværere at afgøre en sag i et land, hvor naturen og hvor de lange afstande gør den store forskel. Og derfor må vi sige, som ministeren også sagde, så er vi nødt til, for at folk bliver behandlet lige, til at bruge nogle flere ressourcer på sagerne i de her omgivelser. Det vil vi meget gerne være med til. Og jeg vil sige, at vi har lige haft en sag i Nordisk Råd, som handler om bekæmpelse af selvmord, hvor vi også konkluderet det samme, at der er vi jo nødt til at gøre forskel og yde den største indsats der, hvor problemerne er størst, for at vi behandler folk lige. Og det synes jeg også, vi skal gøre i den her sag. Og nu er der kommet lys, og der står 0,00 i mit ur. Nu virker uret igen. Det var fint. Tak til hr. Christian Juhl. Der er ikke nogen korte bemærkninger. En kort bemærkning? Nej, der er ikke nogen korte bemærkninger. Så tager jeg lige af. Så igen. tak til Enhedslistens ordfører, og tak for at spritte godt af på talerstolen, så der er klar til den næste ordfører, som er fra Det Konservative Folkeparti, hr. Naser Khader. Tak for. Tak til hr. Skaale for at bringe denne forespørgselsdebat om en central problemstilling her i salen. Når en borger begår kriminel handling, skal vedkommende naturligvis stilles over for en dommer, have udmålt sin straf, afsone sin straf og igen have mulighed for at blive resocialiseret i samfundet. Det er en afgørende kæde i vores retssamfund. Ingen retssikkerhed, ingen retsstat.
Begrebet retssikkerhed dækker over de garantier, der skaber en retsstat. Retssikkerhed sikrer borgere mod vilkårlige, uforudsigelige overgreb fra statens side. Et af de centrale principper for en retsstat er, at der er lighed for loven. Det vil sige, at loven gælder på samme måde for alle, uanset social status. Et andet centralt princip er, at enhver, som er mistænkt for en forbrydelse, er uskyldig, indtil det modsatte er bevist, og skal stilles over for en kompetent og uafhængig domstol. Derfor skal afstanden mellem forbrydelse og dom også være så kort som muligt. Det er i den anklages interesse, det er klart også i offerets interesse, og det er i retsstatens interesse. Jeg synes, det er ærgerligt, at vi på det seneste har set forbrydere få rabat på grund af sagsbehandlingstid. Det kan vi ikke have i et retssamfund. Det går ondt på retsfølelsen. Og derfor har retsstaten også et ansvar for at afdække de muligheder, som kan forkorte og begrænse den tidslige afstand mellem anklage og udfaldet af en handling, dom eller frifindelse. Så det er meget relevant debat, vi får her. Og en del af det, der efterspørges om, bliver også imødekommet i de igangværende politiforhandlinger. Og blandt andet derfor er vi konservative med i den der flertalsvedtagelse, hvor man erkender, at sagsbehandlingstid fra anmeldelse til dom er meget centralt for retssikkerheden, og noterer sig, at den igangværende aftale om politiets og anklagemyndighedens økonomi 2021-2024 blandt andet afsætter ressourcer til straffesagsbehandling i Danmark med henblik på at nedbringe sagsbehandlingstid. Og ikke mindst oplægget omfatter også Færøernes og Grønlands politi og adresserer en række af de særlige problemstillinger, der gør sig gældende henholdsvis på Færøerne og i Grønland. Så det er, synes jeg, en fin vedtagelse, og en del af de ting, der efterspørges, er at se i den kommende politiaftale. Tak. Tak til hr. Naser Khader. Der er ikke nogen korte bemærkninger, så vi går videre til den næste ordfører, og det er fru Aaja Chemnitz Larsen fra IA. For Inuit Ataqatigiit, der er sagen egentlig ret lige til. Sagsbehandlingstiderne i Grønland skal bringes ned. I 2018 der tog det i gennemsnit 419 dage at behandle en kriminalsag i Grønland. I Danmark tog det 136 dage. Det vil sige 3 gange hurtigere i Danmark end i Grønland. Og de hurtigste sager om seksuelle overgreb på børn under 15 år, der bliver behandlet i kredsretterne i dag, bliver afviklet et sted mellem 60 og 94 dage. Det vil sige et sted mellem 2 og 3 måneder. Unge kriminelle under 18 år kan i dag forvente, at deres sag bliver færdigbehandlet inden for 89 dage og 285 dage. Det vil sige helt op imod et år. Og bag alt det fakta, så er der liv, der står på hold. Børn, der møder deres overgrebsmænd på gaden. Unge mennesker, der venter i umenneskelig tid, før de kan komme på rette spor. Det er vi nødt til at tage hånd om. Justitsområdet er et centralt område for os i IA, og vi har tidligere været med til at sikre en lang række tiltag for at styrke retsvæsenet i Grønland, hvilket er i tråd med Advokatrådets anbefalinger. Herunder har vi været med til at sikre 10 millioner i 2018, så der i højere grad kunne fokuseres på kortere sagsbehandlingstid, kompetenceudvikling af kredsdommer og kredsdommerkandidater, og ikke mindst en sikring af landsforsvarembedet, så det også kunne blive styrket. Det faglige niveau i Grønland på justitsområdet er altså markant blevet bedre i de seneste par år, men der er også potentiale til en markant styrkelse. Når vi kigger på området samlet set, så er der elementer, som spiller negativt ind i forhold til de lange sagsbehandlingstider. Vi har geografisk lange afstande i Grønland. Vi har et omskifteligt vejr, der har en betydning for fremmødet, som ordføreren også fra Enhedslisten var inde på. Vi har også haft en stigning i antallet af anmeldelser om seksuelle overgreb på børn, og derfor ved vi også, at der er langt flere sager, der skal behandles i retterne. Vi mangler en fast kredsdommer i Qasiorsuaq kredsret,
Og vi ved også, at coronapandemien har haft en betydning i forhold til, at mange sager er blevet udskudt. Dertil kommer en lang venteliste til afsoning i anstalterne og en høj kriminalitetsrate. Der er mange ting, der spiller ind i forhold til de lange ventetider i Grønland. Men fra IA's perspektiv, der hører det på ingen steder hjemme i et moderne retssamfund, at gerningsmænd kan risikere at vente op til et år på at få en dom. Det udfordrer vores retssikkerhed og vores retsfølelse og skaber et utrygt samfund for de børn, der venter på, at deres krænker bliver dømt. Vi skal derfor altid huske på det forebyggende element, specielt i forhold til børn og unge, som vi har en særlig forpligtelse overfor. Heldigvis er der også gode erfaringer, blandt andet fra Rigsombudsmanden i Grønland, som viser, at et øget fokus på optimering af samarbejdet med de relevante myndigheder har haft en positiv effekt i forhold til sagsbehandlingstiderne. Dette bør vi tage til efterretning, og dette bør vi også se, om vi kan styrke i den kommende tid. Omstændighederne viser, at der er behov for en opprioritering og en særlig indsats i forhold til at nedbringe sagsbehandlingstiderne i Grønland. Det er en prioritet for regeringen at nedbringe sagsbehandlingstiden i Danmark. Det burde være lige så højt prioriteret i forhold til Grønland. Det er enormt positivt, at ministeren taler om en ensartethed i forhold til sagsbehandlingstiderne. Det er vi meget, meget positive overfor fra IA's side. Vi ved også, at politiforliget ikke er lukket endnu, og på trods af, at der er nogle gode takter i politiforliget, så vil vi gerne opfordre til, at man også kigger på at få Grønland med, når det drejer sig om at nedbringe sagsbehandlingstiderne. Og til sidst så vil jeg bare ønske mine kollegaer her i Folketinget en rigtig glædelig jul, også på grønlandsk. Julimi Billuariti. Rønner. Tak. Tak for det. Der er en kort bemærkning her, Christian Juhl. Jamen, til det sidste i lige måde. Jeg ved ikke, hvad det her på grønlandsk, men det kan jeg jo nok lære en dag. Jeg vil gerne have stillet 2 spørgsmål. Hvad gør man i Grønland, hvis der mangler en fast dommer? Kommer der så en ekstra dommer fra den sydlige del af rigsfællesskabet og afløser imens, eller venter man så, eller er der andre yngre, der træder til, eller hvordan gør man? Det er den ene ting. Det andet, det er ventetiden for afsoning. Hvordan har det påvirket ventetiden på afsoning, at der er kommet den nye topmoderne anstalt i Nuuk? Mange tak. Allerførst på Grønland, så siger man illillu, når man vil sige i lige måde. Men mange tak. I forhold til det her med dommeren, så har jeg haft et møde med retterne i Grønland, og vi har jo sådan set sikret pengene til en ekstra dommer i Grønland, men det har været rigtig svært at få den person op. Normalt har man et godt samarbejde med sine kollegaer i Danmark, men det har været rigtig svært også på grund af corona at sikre, at der kunne komme en person op, fordi der er jo også en karantæne og sådan nogle ting, hvis man skal op i kortere periode. Så det har været lidt vanskeligt. I forhold til det her med den nye anstalt, så er ventetiderne på at afzone i anstalten er stadigvæk meget, meget høj, og det er et fokusområde, som vi også har, og som vi også har taget med i finanslovsforhandlingerne, men vi håber på måske at kunne få det løst i kriminalforsorgsforliget i det kommende år. Tak, Christian Juhl. Islisuk. Jeg vil gerne høre, hvor mange dommere i Grønland er grønlandsk talende. Jeg mener, det vil jo være en voldsom belastning for hvad skal man sige, hvis vi her i Aarhus eller i Odense skulle have en tolk hver eneste gang, man skulle have en sag, eller bare i 50% af tilfældene, fordi det gør det dyrere, men det er også svært at finde tolke, der skal jo have en vis kapacitet for at kunne klare at tolke i en sag. Hvorfor? Mange tak. I Grønland der har vi som udgangspunkt kredsdommer i kredsretterne, og det er typisk folk, der kommer fra Grønland og som tager en 2-årig uddannelse i Grønland med jurister. Men vi får heldigvis flere og flere jurister, og en af de ønsker, som IA har, som vi gerne har på sådan lidt længere sigt, det er sådan set, at alle 3 instanser inden for justitsområdet, det vil sige forsvar, anklager og kredsdommer, at de har en juridisk uddannelse. Og der kunne vi rigtig godt tænke os også at kigge på, om folk, der har en juridisk uddannelse, om de hurtigere kunne blive kredsdommer, og at man også kunne sikre, at de går ned i løn for at blive kredsdommer, men at man rent faktisk sikrer også lønmæssigt, at det er attraktivt at være kredsdommer i Grønland.
Tak for det. Der er en kort bemærkning her. Rasmus Jarlov. Nej. Det var en fejl. Ja. Okay, så er der ikke flere korte bemærkninger. Tak til fru Aaja Chemnitz Larsen. Så er vi igennem ordførerrækken, og så er det justitsministeren, der får ordet. Jeg var slet ikke klar over, at jeg havde lige glemt processen. Jeg troede faktisk, at Sjúrður også skulle op, Sjúrður Ståle også skulle op. Men lad nu det ligge. Derfor den overraskelse. Altså, uanset om vi snakker Danmark, Færøerne eller Grønland, så er der for lange sagsbehandlingstider, som skal håndteres. Vi er godt på vej med aftalen om den nye flerårsaftale for politi og anklagemyndighed. Den vil, hvis den kommer til at se nogenlunde ud, som den ligger, hjælpe på det. Men det løser kun en del af problemet, fordi når vi snakker sagsbehandlingstid, bliver vi nødt til at se på hele straffesagskæden, altså både den behandling, der foregår hos politiet, den, der foregår hos anklagemyndigheden, den, der foregår ved domstolene, og den, der efterfølgende sker i kriminalforsorgen. Og uanset hvilket et af de led, man kigger på, så er vi faktisk i dag i en situation, hvor der for at sige det mildt er plads til forbedringer. Vi har lange sagsbehandlingstider fra anmeldelse til sigtelse, fra sigtelse til tiltale. Vi har lange sagsbehandlingstider ved vores domstole, og vi har også for lange ventetider i vores kriminalforsorg. Grundlæggende problem. Dertil kommer så, at der faktisk jo i modsætning til for de 12 sydlige retskredse er et problem med at følge og opgøre sagsbehandlingstiden, altså udbredelse af Polsas sagsbehandlingssystemet, sådan at vi kan følge med. Så der er nogle strukturelle udfordringer, som vi bliver nødt til at tage fat på. Og jeg tror i virkeligheden, at dem, som har sagt tidligere, at vi skal sikre ensartethed, men også anerkendt, at den ensartethed kan vi kun nå, hvis vi tager hensyn til de forskelligheder, som der er. Og så er der jo ikke et greb, som gør det her. Flerårsaftalen er én ting. Et af de områder, hvor man plejer at tilføre ressourcer til for eksempel det grønlandske område eller det færøske område, det er jo i særlige bevillinger i forbindelse med finansloven. Endelig er der den almindelige generelle ressourcetildeling, så der er mange veje den her vej, men jeg synes også, at debatten i dag har illustreret, at vi har en uløst udfordring for os, som vi skal have taget fat i. Ja, tak for det. Der er et par korte bemærkninger. Først er hr. Christoffer Aagaard Melson. Ja, tak for det. Tak til ministeren. Det er lige et kort spørgsmål i forhold til, at nu skal vi jo i gang med den her proces med at rette op på tingene. Og så kunne jeg godt tænke mig at høre, hvad ministeren gerne vil måles på, og hvornår vi ligesom vil kunne se resultatet af det her, og hvor hurtigt det skal gå, før vi ligesom kan se, at vi er på rette vej. Så vi ved, hvad vi skal holde øje med, om vi skal ind og snakke om vi skal gøre noget om, så vi ikke ender, som jeg sagde før, der igen, at vi skal snakke igen om det her om nogle få år. Minister? Jamen for det første vil jeg gerne sige, at jeg tror, som jeg også sagde tidligere, at der ikke er nogen fingerknipsløsninger her. Altså det kommer til at tage tid. Ja, for så vidt angår Danmark, det her område, der var den aftale, som vi forhåbentlig får lavet for politi og anklagemyndighed, hvis den kommer til at se nogenlunde ud, som den ligger nu, så vil den sætte konkrete måltal på, hvor meget sagsbehandlingstiden skal ned, hvor meget sagsbunkerne skal reduceres osv. For så vidt angår Færøerne og Grønland, synes jeg, der er en særlig opgave i at finde ud af, hvad er det i virkeligheden, der er måltallene her, hvordan kan vi nå derhen af, navnlig fordi, at der jo er problemer med at opgøre alle tallene, som vi gerne vil. Tak. Er der en kort bemærkning mere? Nej. Så er der en kort bemærkning til hr. Christian Juhl. Tak for det. Ministeren sagde i det første oplæg, at vi jo desværre ikke har et pengetræ, og det er jo også rigtigt. Kan vi hvordan det vil gro op i de arktiske egne, så skulle der være en meget speciel konstruktion. Men jeg mener bare, vi må jo sige, at det sidste halvårs forløb har vist, at vi har et robust samfund, som rigtig mange, måske de fleste lande i verden, misunder os, især når krisen raser, som coronaen har gjort. Og der har det vist sig, ikke fordi vi skal gøre det på alle områder, at vi faktisk kan, når vi vil.
Og vi kan jo også rette op på det her, når vi vil. Og jeg vil høre ministeren, om ikke han tror, at der måske sandheden ligger midt imellem det bare at finde nogle flere penge, og så lade stå til. Fordi at jeg mener, der er jo også penge at spare, når Sjúrður Skaale fortæller om, hvad en sag reelt koster. Og at der jo er advokater og ting og sager, der tjener en masse penge på sådan en lang sag, så er det jo rigtigt nok, fordi nogle gange skal man jo betale for, at en advokat bare flytter bunken af papirer, og så vente en måned mere. Det har jeg da selv prøvet nogle gange. Må ikke der også er nogle penge at spare, hvis man gør det effektivt? Ministeren? Det er der ingen tvivl om, der er. Og et af de initiativer, som vi sidder og arbejder med, og som jo også vil kunne implementeres i den grønlandske og færøske strafferetspleje, hvis man vil, det er at se på, hvilke led i straffesagskæden, altså hvilke greb i straffesagskæden kan man i virkeligheden gøre mere smidige. Eksempelvis, hvordan kan man forkynde? Kan man forkynde alene ved at bruge elektroniske medier osv.? Så der er en række skridt, vi kan tage, som ikke nødvendigvis handler om at tilføre en masse ressourcer, men som også vil hjælpe på straffesagskædens længde. Christian Juhl? Det er jo godt, at ministeren selv er opmærksom på det. Jeg har i mit tidligere liv arbejdet også med nogle retssager i faglig regi på arbejdsmarkedet. Og der havde vi jo en ung mand, som havde arbejdet en periode i Danmark, og som lige pludselig var i USA og arbejdede ved et landbrug derovre. Og hvad gør vi så? Ja, vi var nødt til at bruge de digitale midler, og det ligger endda en 12-14 år tilbage, hvor vi rent faktisk hvor han kunne afgive sin vidneforklaring fra USA, og det vil sige, at han sparede turen, vi sparede udgiften, og vi sparede ufattelig meget tid. Så jeg tror, der ligger en masse muligheder. Der må vi også opdage under den her coronakrise i politiske sammenhæng. Minister? Det var vist mest mere en kommentar end et egentligt spørgsmål, men det kan da give anledning til at sige noget af det, som der også er grund til at kigge på, og som vi kigger på i anden sammenhæng. Det er også muligheder for voldtægtsofre for at afgive forklaringer, hvor man ikke fysisk skal være til stede og blive konfronteret med den mulige gerningsmand. Og så er der en kort bemærkning fra fru Aaja Chemnitz Larsen. Mange tak, og tak for ministerens ord. Og jeg vil sådan set starte med at anerkende, at vi har jo sådan set gjort nogle ting på justitsområdet i forhold til Grønland, men også ud fra et ret lavt udgangspunkt. Og man må jo erkende, at der er et efterslæb i forhold til Grønland, i hvert fald hvis vi ønsker den her ensartethed, også på trods af de forskelle, der er. Ministeren er inde på nogle sådan lidt alternativer og nogle håndtag, vi i virkeligheden også politisk kan komme ind og kigge på. Det kunne være straksdomme, det kunne også godt være etablering af konfliktråd i Grønland, og det er vi meget, meget positive overfor i IA. Jeg tror, vi er nødt til at nytænke det her område, hvis det er, at vi virkelig gerne vil rykke på nogle af de her områder. Og så blive ved med at prioritere de sager, som vi allerede prioriterer, nemlig de unge kriminelle, have et fokus på de her seksuelle overgreb. Men hvordan kan vi blive ved med at sikre, at Grønland også bliver prioriteret? Tak. Minister? Jeg tror grundlæggende, at jeg vil gerne anerkende viljen også til at nytænke, og også til at se anderledes på, hvordan vi kan håndtere de her problemstillinger, som vi står overfor. Jeg vil også gerne anerkende erkendelsen af, at det ikke bare er et spørgsmål om at sende flere penge, have flere ressourcer, men at der også er alle mulige andre ting, som spiller ind. Og der i øvrigt er nogle strukturelle forskelle, som vi ikke bare kan skrue den samme hat på det hele. Fru Aaja Chemnitz Larsen. Mange tak. I Grønland har vi jo ikke særlig mange træer, og vi har bestemt ikke nogen pengetræer. Det vil jeg godt lige understrege. Og jeg tror heller ikke nødvendigvis, at det handler om på den korte bane at kigge på kroner og øre, flere kroner og øre. Jeg tror, det er en del af det, men det handler jo virkelig også om at opbygge nogle kompetencer hjemme i Grønland. Jeg kunne godt tænke mig at høre, om ministeren sådan helt konkret er åben over for at kigge på nogle helt særlige tiltag i forhold til at nedbringe sagsbehandlingstiderne i forhold til Grønland, Færøerne, og jeg tænker også i forhold til Danmark. Tak. Minister? Ja, det synes jeg bestemt. Vi skal tage dialog om, hvad der måtte være af gode idéer. Jeg kan ikke rigtig se, hvorfor vi ikke skulle. Tak for det. Der er ikke flere korte bemærkninger. Tak til justitsministeren. Og så har hr. Sjúrður Skaale, som er ordfører for forespørgerne, bedt om lige at få lov at runde tak for det. forespørgslen af. Jeg skal ikke gøre det så længe. Jeg skal bare takke for den store opbakning til den her sag. Tak for tilslutningen til vedtagelsesteksten. Og anerkendelsen af, at det her er en meget vigtig sag, som alle ønsker at gøre noget ved, og som er villige til at bruge penge på.
Hvis man ser tilbage på det arabiske forår, så er der mange ting, man kan lære af det. En af tingene, man kan lære, hvis man kigger for eksempel på Egypten, det er, at et diktatur med nogenlunde retssikkerhed er langt bedre end et demokrati uden retssikkerhed. Retssikkerheden er vores vigtigste princip. Og så er det lidt uheldigt, at man her i dag hører fra alle sider, at der bliver konstateret, at retssikkerheden er ikke okay, er ikke i orden. Det tager for lang tid. Der er nævnt eksempler på, at en person, som er sigtet, men ikke kommer for domstolen, begår en forbrydelse, mens han er sigtet. Den slags er meget uheldigt, både for dem det går ud over, og dem, der er sigtet. Og derfor, når det er så vigtigt og så centralt, absolut begreb, retssikkerheden, så er det uheldigt, at vi taler om det som noget, som altså det skal gå så hurtigt som muligt, den her proces. Så hurtigt som muligt. Det skal være så rimeligt som muligt. Det skal være så godt som muligt. Når det gælder noget, som er så vigtigt som retssikkerheden, så burde vi nærme os noget, som er mere absolut end det. Derfor er jeg meget glad for, at der fra flere partier har været, man har taget positivt imod tanken om, at man burde sætte en grænse. Mest tydeligt fra DF, men også fra andre partier. Man siger jo, Arne skal have sin pension. Han skal have sin pension. Og så finder man ud af politisk, hvordan han får sin pension. Hvis man sagde, en retssag skal være afsluttet inden for, hvad vi er, 8 år eller 7 år, et eller andet, men så kan man også gøre det. Og der er ikke brug for noget pengetræ, for som det er blevet sagt, der er penge at spare ved det. Det koster en forfærdelig masse penge, at de her sager kører, det specielt de store sager, kører i årevis. Så jeg synes, det er den vej, man skal gå. Jeg håber, jeg har plantet en lille tanke i nogens hoveder. Når det gælder Færøerne specifikt, så er der ikke så mange straffesager, heldigvis. Men når Færøerne ikke er med i når Færøernes politikreds ikke er med i den politiaftale, som bliver lavet, så bliver man nødt til at se på det særskilt. Så jeg vil bare anbefale, at man ringer til Færøerne og spørger, hvad er problemet, hvor er flaskehalsen, kontakter politi, anklagemyndighed, domstol, og se, hvad der kan gøres. Jeg har været i kontakt med den, og som jeg har forstået, så skal der ikke så meget til at forbedre tingene ganske drastisk. Ganske meget. Så jeg siger bare tak for debatten. Tak, og der er en kort bemærkning til hr. Sjúrður Skaale, og det er hr. Christian Juhl. Jo, men tak for debatten, og tak for initiativet. Jeg vil bare gerne høre, er det rigtigt hørt, at Færøerne har relativt korte sagsbehandlingstider? Og hvis det er rigtigt, så burde vi måske vende strømmen lidt om, i stedet for at Færøerne så beder om ekstra penge, så må Færøerne være med til at bidrage til, at Grønland, som jo har objektive betingelser, som gør det sværere end både Færøerne og Danmark. Hvorfor? Jeg har ikke de nøjagtige tal. Det eksempel, jeg nævnte om en straffesag, den var fra 2015, hvor der gik 4 år, før den her 17-årige dreng kom videre med sit liv, fik en mild dom. Den var fra 15, og det har ventet så fra 15 til 19. Jeg ved ikke helt, hvor lange ventetiden er i øjeblikket. Det er ikke så lange, som det er mange steder i Danmark. Hr. Christian Juhl? Ja, fordi Færøerne har det jo ikke så svært med at køre igennem nogle tunneler og så komme ned til en ret for at få det afgjort. Ja, så skulle man da lige komme fra Suderø eller sådan et sted. Men jeg mener bare, det må jo være forskel på Færøerne og Grønlands enorme store udfordringer, hvad det her angår. Og så vil jeg gerne høre, hvor mange af de færøske dommere og advokater er indfødte og er folk, der taler sproget. Det har jo også en vis betydning for, hvor dyr en sag bliver. Hvorfor? Ja, det er således, at de fleste forstår færøsk. Nogen, når det kommer, forstår ikke færøsk, men så lærer det de hurtigt. Og så kan man, selvom formelt der skal tales dansk i domhuset, så i retssalen, så bliver det accepteret, at man taler færøsk. Mange taler færøsk. Man kan ikke udtrykke sig på dansk. Det er jo en meget vigtig ting, man taler om. Derfor er sproget som ofte faktisk færøsk. Advokaterne er vel alle færinger, vil jeg tro. Langt de fleste. Tak for det. Der er ikke flere korte bemærkninger. Og da der ikke er flere, som har bedt om ordet, så er forhandlingen sluttet. Afstemningen om det fremsatte forslag til vedtagelse vil som nævnt først finde sted torsdag den 17. december 2020.